Oh yeah. Guten hoi lol, velkommen tilbage til kanalen. Det er Tobias, og jeg er i gang med noget, jeg har hentet ind fra Xbox Live Game Pass, kald det hvad jeg vil, som hedder Project Wingman. Hvad går det ud på? Det ved jeg faktisk egentlig. Men der er kun én ting at gøre, det er sådan, lad os prøve at se, hvad der egentlig er gået på her, ikke? Nu må jeg da acceptere her. Åh, skal prøve at se her. Jeg tror, tak campaign. Det skulle være et flyspil. Vi prøver at se her. Settings. Jeg er lige noget. Jeg er helt styr på det her. Nu tager jeg lige musen. Kan være. Third person. Third person. Godt lige have field of view. Hot plane. Det er rigtigt nok. Konsolen, dem er video. Vi skal lige se, om det hele er rigtigt og flot. 100%. Get on with it. Yes, get on with it. 144. Jeg kan ikke køre mere, jo. Motion blow 0 taxa. Anti-aliasing off. Textures high. Ellers medium. Fix sådan der. Cloud resolutions. Nej. Sådan der. Boring! Vi prøver at se, hvad der egentlig er for noget ved det her spil. Og jeg tager det altså på easy, fordi igen, jeg kender ikke spil. Det her, det bliver en serie. Jeg ved ikke, om det lige på det her spil, men jeg tror, det bliver sådan en serie om kan man sige, forskellige spil, jeg nu finder på Xbox eller Game Pass. Det kunne være spændende at prøve. Så jeg tager bare se, hvad det er for noget. Og hvis I selv har Xbox Game Pass, og I tænker, hey, det kunne jeg faktisk godt tænke mig at se, hvad er det egentlig for noget? Jamen så skriv det andet ned i kommentarfeltet. Fordi så må jeg prøve det. Og se, hvad det er for noget. Som sagt. Jeg har det. Derfor kan jeg gå ind og hente en masse forskellige spil. Okay. Generation, global, kataklysme, eventer, skorstøvler, har smadret jorden. Okay, det virker lidt sådan noget ala Hawks. Jeg ved ikke, om nogen af jer kender, hvad Hawks er for noget, men det var også en spil fra Ubisoft. Hvor det også handler om, kan man sige, at der var koalitioner i verden over og sådan noget, ikke? Mercenary DT, Cicero Corp, Squadron Hitman Team, Squadron Number 1, Tag Name, eller Monarch. Okay, lad os se, hvad det er for noget. Attack the Black Flag, Task Unlimited, Privateers, Secure Federation, Cargo Ship, Milix. Okay. A tropical vacation every once in a while, but it's not very glamorous considering we're here to work. Anyway, okay, one last thing before the defense is our contract, and we move on to bigger and better. Hitman team, you haven't gotten all that much airtime this deployment, so you get on with it. Yes, get on with it. We're like privateer headquarters off the coast on the southwestern edge of the Jesta Island chain. They're a mercenary group like us, who unfortunately have turned to outright piracy. According to surveillance data, we have determined that they are the culprit of the recent high-profile hijacking of the Federation-registered cargo. Okay, so we skal simpelthen stoppe de her, kan man sige, privateers, eller pirater, eller man kan kalde dem, som har været kidnappet, eller er kommanderet dette skib, der hedder Milnix. Specific from the Federation contact about the cargo, however, our orders are to retrieve it if possible, or to neutralize it if we can't. Godt så, vi prøver. Ej, hvor han snakker. Og mig. Hitman team, you are to approach the island from the south along with support and establish control over the area. Okay. Your objective is to eliminate any surrounding anti-air and resistance on the island. Bliv ved, hva? After that, secure an LZ for our operator group Ronin to ascertain the cargo. Once Ronin lands, maintain air superiority until the next stage of the operation is determined. Mm-hmm. Be aware that the Burlocks have other Merc pilots on tap, so enemy reinforcements could be attacked. Og igen, imens ham det her en blab på løs, om det her mission skal. Så må jeg meget gerne skrive det nede i kommentarfeltet, hvis jeg gerne vil have jer proppe facecam på igen på min video, ikke? Så jeg ved, at det er det, I gerne vil have. Fordi jeg har lidt problem med det her. Jeg facecam, det er fordi, det er Logitech, og jeg skal lige have det indstillet i Logitech-systemet. Nå. Hvad start? Det må være det, den der. Hvad ser vi der for noget?
Ja, jeg starter nu. Jeg er sådan lidt om, og lidt tilbage. Og om, og så lidt tilbage. Og ja. Uha. Vi tager en, den der. Entire ground. Once you select your tunnel flares. Right there. Like stupid. Several days later. Lad os se, hvad det er. Jeg lover ikke, at det her det bliver godt. Der bliver noget bare mere sjovt, end det bliver godt. Oh. Skal vi lige lære den at kende? Jeg er meget godt, det der. Lovely barrel here. Yeah, I don't know, it isn't. Yeah, well, then you did, yes, sir. That's in your banker, okay. Ah, okay. Jeg skal smække afterburner på dig. Meget cool. Og en brød lille lydmund der, tror jeg. Han fyrer så. Okay. Okay. Oh my god. Lige lad dig kende, ikke? Nej, nej, den tager vi den der. Kan godt være, den skal lidt den der. Destroyed. Oh, no, no. Oh, yeah. Oh, God. Oh, so I'm there. Yeah. Tone. Sådan er. Kaboom! Jeg ved ikke, hvad for en der er tættest. Jeg tror, det er derovre, ikke? Der er en tættest over. Ja. Så må man sige, at så burde han have været done. Det var han også. Clear for guns. Clear for guns, ja, den går med dig. Oh yeah.
Prøv at se, om vi kan komme til her. Yes. Ah, går jeg til angreb her. De kan gå ned og gøre det, de skal. Prøv at se. Skal vi se. Det er ikke godt. Oh ja. Ja, det klarer meget godt det her. Hallo, ja. Mission complete. All right. Oh. Jeg ved ikke lige, hvor meget vi skal gå ind i historien, fordi det, der er åbenbart, som sagt, hele baduljen her, den er, ja, what the shit, undskyld min hovedsprog, men, ja, nå, lad os se her, hvad fik vi fat i. Vi smadrede en masse forskellige ting her, det var altid sjovt. Det er nok på jer, 8220 et eller andet. Men igen, det er bare en lille video, bare på at vise, hvad er det her Project Wingman, det er for noget, og jeg har ikke prøvet det før, og det er første gang, jeg prøvede det nu her. Så igen, hvis I gerne vil se mig spille nu med Project Wingman, så skriv det endelig nede i kommentarfeltet, fordi der, ellers så ved jeg ikke, om det er det, jeg skal spille, fordi Gabby Nets Video, det er endnu det spil inden fra Game Pass. Og hvad det bliver, det, ja, det er et godt spørgsmål, men det får vi se. Så husk nu at smide et stort fedt like efter videoen, hvis I godt kan lide det her. Og husk at trykke på abonnerknappen bagefter. Og noget, I kan gøre det, hvis I har lyst til det, det er som sagt, at være en del af den her notifikationsquad, ved at trykke på klokken. Det sidste, I kan gøre, det er som sagt, hvis I har lyst til at støtte mig, eller være en medlem af kanalen her, jamen, så kan man gå ind på min Patreon side, hvor der vil være mulighed for at kunne se, hvad det er for nogle ting og sager, der I nu arbejder med, og har med at gøre lige i øjeblikket, og projekter og ting og sager. Så hvis man har mulighed for det, så kan man gå derinde og støtte mig via det og være medlem. Og når man som sagt har gjort det, og jeg kan se det, jamen så kommer man som sagt helt klart med i de næste videoer. Ikke som sådan, altså med, men at man som bliver nævnt som en Patreon her på kanalen. Om de ord, jamen det kan jeg kun sige, jamen ja, vi ses derude, vi ses i fremtiden, vi ses i næste video. Det bliver rigtig fedt.